Julegrød og jordbærbed, skrevet af Lene Arko, oplæst af Richard F. Jacobsen. I en lille knaldhytte ved havet, hvor gamle Granbjerg og hans bror Sille August boede, var der for det meste fred og ro. Men hvert eneste år, sådan cirka 5 dage før jul, skete det samme. Gamle Granbjerg begyndte at brokke sig. Han ville ikke holde jul, men det ville Sille August. 5 dage før jul dette år begyndte det at sne. Store, hvide, bløde, juleagtige snefnug. I år skal vi holde jul, sagde Sille August, da han fik øje på alt det hvide. Aldrig i livet, sagde gamle Granbjerg bestemt. Men Sille August kunne også være bestemt, hvis det skulle være. Nu får vi se, sagde han ved sig selv. Der skal nok alligevel blive jul her i knaldhytten. 4 dage før jul, sagde gamle Granbjerg. Der bliver absolut ingen jul hos os. Julegaver og den slags er noget værre pjat. Ja, så, sagde Sille August, og gemte en stor klat brunkagedej om på ryggen. Og da gamle Granbjerg senere gik ud for at hugge brænde, skyndte han sig at bage 6 plader fuld af hjerter og julebukke og grise. Da gamle Granbjerg kom trampende ind igen, havde Sille August lige nået at lægge brunkagerne i en dåse og gemme den langt inde i spisekammeret. Gamle Granbjerg sniffede mistænksomt. Peber og pælestik, her lugter af jul. Overhovedet ikke, sagde Sille August og så meget uskyldig ud. 3 dage før jul stod Sille August meget tidligt op. Gamle Granbjerg lå stadig og snorkede, så hele hytten rystede. Sille August klædte sig på, gik ud i brændeskuret og hentede en økse. Så tog han sparkstøttingen og kørte ud for at lede efter et juletræ. Det tog ret lang tid at finde et grantræ, der var tilpas stort og tilpas grønt, men til sidst fik han øje på et, der var lige tilpas. Det fældede han og kørte hjem med det på sparkstøttingen. Inden gamle Granbjerg vågnede, havde Sille August gemt træet i et stort skab og lukket døren i. I samme øjeblik, gamle Granbjerg kom ud i køkkenet, sagde han, uhatta da jeg drømte, at der voksede en masse juletræer op gennem min seng. Sikke et mareridt. Jeg synes stadig, jeg kan lugte de elendige grankogler. Det er bare noget, du bilder dig ind, sagde Sille August. 2 dage før jul, sagde gamle Granbjerg til Sille August. Nu går du vel ikke hen og køber nogen julegave til mig. Det vil være spild af penge. Næh, jeg går ikke ud og køber nogen julegave, svarede Sille August. Det havde han heller ikke tænkt sig. Ikke købe nogen, men han havde til gengæld lavet en julegave. Om eftermiddagen, da gamle Granbjerg var kørt til købmanden for at købe kaffe og pølse, tog Sille August en træbåd frem, som han selv havde snittet. Den havde flere master, og sejlene var lavet af lanstof. Sille August pakkede båden ind i julepapir, bandt en rød bånd om og skrev glædelig jul til Ambrosius udenpå. Det hed gamle Granbjerg nemlig til fornavn. Til sidst varmede han en lakstang og dyppede en stor klat lak på pakken. Men det var nu mest, fordi det duftede så godt. Da gamle Granbjerg kom ind ad døren, standsede han som ramt af lynet og råbte, ved alle jyske jægere, her lugter jo som julemandens værksted. Det kan jeg ikke tænke mig, sagde Sille August, igen meget uskyldigt, og stak lakstangen i bukselommen. Dagen før juleaften spændte gamle Granbjerg skiene på og kørte til byen. Han ville ikke fortælle, hvad han skulle derinde, men mumlede bare. Man har vel lov til at tage til byen, hvis man har lyst. Ja, ja da, sagde Sille August. Han var kun glad for at slippe af med den gamle. For så fik han tid til at stege julefrikadeller og riste skinke. Gamle Granbjerg blev så længe væk,
at Sille August også nåede at lave sillesalat. Hen mod aften kom gamle Granberg glidende hjem på sin ski. Inden han gik ind, rumsterede han længe rundt ude i brændeskuret. Sennepsgas og skonnerglas, her dunster af jul, som man er ved at dåne, sagde den gamle i samme øjeblik, han havde stukket næsen inden for døren. Sille August svarede listigt. Jeg har lige hørt et radioprogram om julemad. Det må være derfra, lugten kommer. Hmm, sagde gamle Granberg og så længe på sin bror. Men Sille August begyndte bare at stege pølser og lå som ingenting. Julemaden havde han gemt nede i slagbænken. På selve juleaftens morgen vækkede Sille August gamle Granberg og sagde, du må gå ud og hive nogle fisk i land. Vi har jo ingen julemad, og noget må vi da have spise. Ja, ja, sagde gamle Granberg. Efter morgenmaden tog han sin næsten ægte isbjørnepels på, som han havde købt billigt på en rejse til Sydpolen. Så kørte han sparkstøtting ud på isen, borede et hul og satte sig til at fiske. Sille August var meget fornøjet, fordi han havde narret den gamle ud af huset. Nu fik han travlt. Han tog juletræet frem, stillede det i midten af stuen og pyntede det. På bordet i køkkenet lagde han en rød dug og satte julemaden på den. Julegaven til gamle Granberg lagde han ved den gamles plads. Efter 2,5 time kom Granberg tilbage, uden en eneste fisk. Jeg ved ikke, hvor alle de fisk gemmer sig i dag, grøntede han. De holder nok jul, sagde Sille August, og det vil vi også gøre. Jul er noget værre pjat, sagde gamle Granberg surt. Men da han fik øje på juletræet og alt den gode mad og gaven på bordet, blev han helt stille. Glædelig jul, sagde Sille August og gav den gamle hans julegave. Gamle Granberg tog papiret af. Han brummede og hummede for sig selv i lang tid. Så gik han ud i brændeskuret og tog en meget stor pakke. Det var den, han havde hentet inde i byen dagen før. Han gav pakken til Sille August. Den er til dig, sagde han. Sille August åbnede sin pakke og trak en skinnende blå gyngestol frem. Jeg tænkte, at du kunne sidde og gynge i den, hvis du skulle længes efter at stå til søs igen, sagde gamle Granberg lidt genert. Sille August satte sig i gyngestolen og lukkede øjnene. Og det føltes med den sanden fuldstændig som at gynge hen over havet. Bagefter satte de to brødre sig til bords, og julemaden var så god, at de havde spist det hele, inden det blev aften. Men Sille August gemte nu en lille smule grød og et par frikadeller, som han lagde ud til næsen. Eller var det nu til ræven? I virkeligheden var det deres egen hund, der åd hele muligheden. Efter maden satte Sille August og gamle Granberg sig mætte og tilfredse foran juleilden og knækkede nødder. Julegrød og jordbærbed, sagde gamle Granberg. Man kan nu godt holde julen ud. Og det er jo også kun én gang om året.